Morten Løkkegaard er en af Venstres kandidater til Europaparlamentsvalget. Han er opstillet i Aarhuskredsen, men ligesom alle de andre kandidater, kan man stemme på ham over hele landet. Han går til valg på sine såkaldte 5 F'er. Mine 5 EU F'er, som jeg kalder den, altså 5 F-ord, der skal karakterisere EU, det er 1. Frit. Det skal være et frit EU, endnu mere frit end det er i dag, og det skal vi passe på med i virkeligheden i en situation, hvor vi har finanskrise, og folk råber på nationale løsninger og på protektionisme. Der skal vi holde fast i, at det skal være et frit marked. Det er det, der har været succesen. Så andet ord, F-ord, det er fast. Vi skal holde fast på de værdier, som har skabt vores samfund, og som har været en succes også. Altså de borgerlige frihedsrettigheder, demokrati, retsstat, kapitalisme, det frie marked. Hold fast i de her ting, både over for ansøgere, der vil ind, og indadtil over for de kræfter, der er internt i EU-landene, vil modarbejde dem. Så er der tredje F-ord, det er fair, man kan også sige fornuftigt. Det skal være de nordiske værdier, som jeg kalder dem, der præger EU-samarbejdet. Det vil sige, at vi skal være fair i alt, hvad vi gør. Vi skal have den der nordiske model for, hvordan man gør tingene. Det vil sige, at vi skal være arbejdsomme, vi skal være troværdige, vi skal sige, hvad vi gør, og så skal vi gøre, hvad vi siger. Den troværdighed ligger i det, altså være fair. Og så er der det fjerde efter, det er forståeligt. EU-projektet er uforståeligt for de fleste almindelige mennesker. Det bør det ikke være. Man kan ikke forlange, at folk skal bakke op et projekt, de ikke forstår. Så vi skal arbejde meget mere målrettet mod at gøre det forståeligt. Og endelig, det femte F-ord, det er fremtidssikret. Vi skal være meget, meget mere fokuseret på, at de beslutninger, der bliver taget, at vi fortæller mennesker, at det er noget, der gælder for årtier frem. Det her, det er ikke bare et projekt, vi kan stemme ja eller nej til hver andet år. Det er noget, der gælder for årtier frem, som det har gjort indtil nu også. Og derfor skal vi sikre os, at alle beslutninger bliver fremtidssikret. Hvad vil danskerne få ud af, at du bliver valgt ind i Europaparlamentet? Jeg tror først og fremmest, de vil få noget ny opmærksomhed omkring, hvad der foregår nede i det parlament. Jeg tror, at mange mennesker har et indtryk af, at det parlament har levet en lidt en skyggetilværelse i forhold til både EU-kommissionen og ministerrådet, som er de to andre instanser, der er. Parlamentet har faktisk mere indflydelse på det, der foregår i dansk politik og dansk lovgivning end nogensinde før. Altså op mod 80% af den danske lovgivning kommer passerer faktisk i Europaparlamentet. Så det er fantastisk vigtigt, at vi får nogle repræsentanter med, der kan skabe fokus omkring, hvad der foregår i det parlament. Og der mener jeg, at udover at jeg er politisk interesseret, så har jeg også, tror jeg, jeg kan være med til at skabe opmærksomhed omkring EU og hvad der foregår i parlamentet på en anden måde end måske tidligere.